dag, der har vi altså fået en super lækker sportscykel ind, som vi skal snakke meget mere om i dagens MC. I dag, der skal det nemlig handle om den her super lækre Suzuki GSX-R 7,5'er. Det her, det er nemlig en 2007 kørt 42.600 km. Selve cyklen her, det er jo en legendarisk cykel fra 2006 til 2007, hvor modellen den blev produceret. Den var nemlig et stort hit blandt alle fartglade motorcyklister. Og det skyldes altså den super lækre 4-cylindrede motor fra Suzuki A, der havde 150 hestekræfter og 86 Nm. Kort sagt, så kørte den altså rigtig, rigtig hurtigt. Modellen her, der var altså ikke det helt store elektronik eller udstyr på fra fabrikken af, men det gjorde også, at den her cykel den var meget nem og meget simpel at køre på, og samtidig så kunne du få det mest optimale ud af svingene, da der ikke var noget elektronik, man skulle tænke over. Selvom det her det er altså en 750 kubiks motorcykel, så er den altså ikke særlig stor, som I kan se her, så er den altså på størrelse med en 600 kubik. Og sjov nok, så er chassiset altså også fra en Suzuki GSX-R 600. Suzuki de har altså brugt rigtig meget tid på at finpudse selve motoren her op til lanceringen af modellen, og det gjorde de altså for at gøre motoren mindre, lettere og mere rolig i motorgangen. Men selvom de har finpudset motoren rigtig meget, så har man altså stadig ikke mistet følelsen af alle de her rå kræfter, der kommer fra motoren af. Nu snakkede jeg også lige hurtigt kort om chassiset før. På selve cyklen her, der var altså også udviklet en ny ramme til, som så rammen den snod sig helt tæt ind til motoren, så hele cyklen var meget mere kompakt. Og med en sædehøjde på 81 cm, der kan man altså være med, uanset om man er kortbenet, ligesom jeg er, eller om man er lidt højere. Og skulle man være lidt højere end mig, så er kørestillingen også, lavet til, at det skal være behageligt nok at køre, selvom man er en lidt højere kører også. Selve cyklen her, det er altså Danmarks billigste 2007 model. Vi sælger den nemlig til 68.900. Og skulle det være sådan, at du gerne vil have den her cykel finansieret, så kan vi også klare det. Du slipper med en udbetaling på under 14.000, og så kan du altså blive super billig kørende på den her for under 900 kr. I måneden. Så er det dig, der er på jagt efter en super lækker sportscykel med virkelig godt udseende og masser af kræfter og super sjove køreegenskaber, så er det her cykel for dig. Så kig ind forbi os her i Ølgod, så kan du se den her super lækre Suzuki, og ellers så giv os et kald på telefonen. Mig og mine kollegaer, vi sidder altid klar til at tage sådan en rigtig god snak med dig om lige præcis dagens MC, den her super lækre Suzuki. Jeg glæder mig til at høre fra dig. Kunne du også godt tænke dig at holde dig opdateret med, hvad for nogle cykler vi får ind her på lager hos Expedit? Så følg med ind på vores Facebook, Instagram, TikTok og YouTube. Giv os lige et like, tryk følg og så slå notifikationer til. Så kan du holde dig opdateret med den næste lækre cykel, vi får ind på lager. Vi ses. Selvom det her det er altså en 750 kubiks motorcykel, så er den altså ikke særlig stor.